Det her kursus på Iamitsu, det har simpelthen en helt fantastisk sammensætning. Jeg har læst om det og blev så begejstret for den faglige del, den bløde del og så den fysiske del. Der er tale om 3 virkelig kompetente foredragsholdere, som supplerer hinanden virkelig godt. Og det at sidde og blive kørt hardcore tandlægeverden, og så bagefter gå en tur på 12 km i Umbriens mest fantastiske natur, gå på en silent walking, have silent dinner, hvor du kan finde dig selv, det er helt unikt. Så jeg kan kun anbefale det på det varmeste. Snyd dig ikke selv for sådan en oplevelse, for du får en full package hele vejen rundt. Du er renset i din sjæl, og ja, det spiller bare. Så hop på, mens det stadigvæk kører.